Velkommen indenfor på Webkirke. Dejligt at se dig. Glæder du dig ikke bare så meget til, at Jesus han kommer igen? Til en ny verden, en ny politik, en ny dagsorden, end den vi kender i dag. Tit kæmper folk for magten i sig selv, for den gør noget ved en. Man føler sig set, man føler sig hørt, taget alvorligt. Og så glemmer man lidt det der med at være til gavn for det enkelte menneske. Jeg glæder mig til at se lyset bryde frem og Jesus komme til syne på himlens skyer. Jeg glæder mig til at høre englene synge og spille til Jesu ære og triumf. Jeg glæder mig til en verden, hvor alle dens indbyggere skal leve i fred og harmoni med hinanden. Hvor alle føler sig værdsat, og hvor vi alle bøjer os i ydmyghed for kongernes konge. Må vores fælles bøn være: nærmere Gud til dig, nærmere dig. Du
glad hele inden i, med ord som ingen andre kan sige. Du leder sjæl og tanke længere ud end min verden rækker. Til dig, min Gud, alt jeg er og har, ser du indefra. Kom, tag plads i mit indre, med kraft til at lindre med fred. Du gør mig glad helt inden i, med ord som ingen andre kan sige. Du lider sjæl og tanke længere ud. Jeg vil læse fra Johannes Evangeliet, og jeg vil læse fra kapitel 14 og de tre første vers. Og jeg læser i Jesu navn. Der står: Jesus fortsatte sin tale til disciplene. I skal ikke være bange eller urolige. I tror på Gud. Tro også på mig. I min fars hus er der masser af boliger. Hvis ikke, ville jeg have sagt det til jer, for jeg er på vej hen for at gøre alt klar til at I kommer. Når alt er parat, kommer jeg tilbage for at hente jer, så I altid kan være sammen med mig, der hvor jeg er. Skal vi bede. Himmelske Far, du har lovet at komme igen. Du har lovet at hente os. Lige nu er du i gang med at forberede et sted til os. Du er i gang med den store domshandling. Og himmelske Far, det er vores bøn, at vi må være beredt, når du kommer igen. At vi må kunne kigge op mod skyerne med håb og forventning om dit genkomst. Tak Gud, fordi vi kan lægge os i dine hænder. Vi kan invitere dig, din Helligånd, ind i vores liv, så vi kan sprede det glade budskab om, at du er en fantastisk Gud at tilhøre. Tak Gud, fordi du skaber mening, tryghed og glæde og fred i vores hjerter, og når vi følger dig. Himmelske Far, vi lægger denne stund i dine hænder, beder for hver enkelt, der måtte lytte med, at du må tale til os alle sammen, at du må være med Lasse Flinker, der skal dele dit ord til os, og at det må blive til glæde og opbyggelse. Det er vores bøn i Jesu navn. Amen. Prædiken, den er ved Lasse Flinker, og han har givet den titlen Jeg kommer snart. Du har garanteret også, ligesom jeg, talt med en person, som har en kæphest. Altså et emne, som personen bare ikke kan lade være med at tale om og hele tiden vender tilbage til. Og det er som om, at uanset tid og sted eller kontekst, uanset hvad I snakker om, så får personen på en eller anden måde drejet emnet tilbage på hans kæphest, det han ønsker at tale om.
Hvordan ville du beskrive det, hvis der var en person, som du talte med, som for hver 25. sætning altid talte direkte om det emne, som var hans kæphest? Jeg ville måske sige, jamen, det må være største betydning for den her person. Han er fuldt optaget af det her. Det må være målet med hans liv på en eller anden måde. Det må være hovedbudskabet i det, han ønsker at kommunikere. Sådan er det faktisk lidt, når vi læser det Nye Testamente. Var du klar over, at hvert 25. vers i hele det Nye Testamente handler direkte om Jesu genkomst? Når det er, vi læser omkring det, så må vi jo konkludere, at det er et gennemgående tema. Det må være et klimaks for det Nye Testamente. Det er endemålet. Det må være det centrale håb og budskab, som vi skal gribe fat i. Det er som om, at på tværs af alle de forfattere, som har skrevet det Nye Testamentes bøger og breve, der er det som om, de bare ikke kunne lade være med at fortælle og tale om Jesu genkomst. Det var det salige håb, de så frem til. Det er måske ikke så underligt, fordi at det var det håb, som Jesus gav disciplene, i det, at han sagde til dem i Johannes, kapitel 14, hvor Jesus siger til dem, jeg går bort for at gøre en plads rede for jer. Men når jeg er gået bort og har gjort en plads rede for jer, så kommer jeg igen og tager jer til mig, for at også I skal være, hvor jeg er. Jesus han ønskede altså her at forsikre dem om, at selvom han gik bort for en periode, så kom han igen. De skulle ikke bare efterlades til sig selv, men der var håbet om, at en dag ville Jesus, den Jesus, som de kendte, deres ven, deres frelser, deres herre, han ville komme igen. Det var det håb, som skulle holde dem kørende, indtil at det kom i opfyldelse. Det var også det håb, som englene gav disciplene i kontekst af Jesu himmelfart. Jesus han står og taler med sine disciple, og utroligt nok, så mens de taler der, så begynder Jesus bare at løfte sig fra jorden. Prøv at forestille jer det. Og han farer op mod himlen, og i det, at han farer op mod himlen, og en sky tager ham bort, så ser disciplene, at to engle står ved deres side. Og englene siger til dem, hvorfor står jeg og kigger op mod himlen, Galilæa? Den Jesus, som er blevet taget fra jer, han kommer igen på samme måde, som I har set ham tage afsted. Det var den fortrøstning, som englen gav. Netop, at den Jesus, som de kendte, han kommer igen. Han er taget imidlertid væk, men jeres salige håb må være rettet mod, at han kommer en dag. I Jesu fysiske fravær, mist ikke det af syne. Lev i håbet om, at han kommer igen. Og det har de kommunikeret igennem hele det Nye Testamente som det kristne håb. Håbet om, at Jesus snart kommer igen. Hvordan er det med dig? Det er et gennemgående tema i hele det Nye Testamente. Men lever du med det salige håb, at Jesus snart kommer igen? Er det din kæphest? Er det det emne, som du vender tilbage til igen og igen? Er det det, der fylder dit hjerte med glæde i det, du tænker på det? At uanset tid og sted og kontekst, så kan du bare ikke lade være med at tænke på og glædes over at dele med andre om, at Jesus snart kommer igen. Det salige håb, den frelse, som Gud har for os. Det er jo heller ikke hvem som helst, som kommer igen. Det er den Jesus, som gik her på jorden. Det er ham, som vi læser om, der tog sig af de undertrykte. Ham, der tørrede tåren bort af dem, som var nedtrykte. Ham, som løftede mennesker op af deres kummerlige tilværelse, når det var, at de ramtes af menneskers fordømmelse. Ham, som kom og gav tilgivelse og fred, der hvor mennesker havde brug for det. Ham, som kom og gav fysisk lidelse, når mennesker var bundet under Satans herredømme. Jesus kom for at sætte fri, kom for at vise kærlighed, overbærenhed, medfølelse, medynk. Det er ham, som kommer igen for at hente os. Hvilken fantastisk glæde. Jeg ser frem til den dag, og jeg ønsker i mit liv, at jeg måtte bruge mere tid på, at det var min kæphest. At uanset hvor jeg var, så ville det fylde mig med glæde, tanken om Jesu genkomst. Tænk en verden uden sorg, uden nød, uden død, uden elendighed, uden krig. Det er jo det, som Gud ønsker at give os netop i den kontekst, at Jesus kommer igen. Jeg kan ikke komme i tanke om noget bedre. Vi behøver kun at bruge ganske kort tid på at læse for eksempel forsiden af DR.dk for at se denne verdens elendighed. Og vi kommer automatisk til at længtes efter noget bedre. Og det er jo det, Jesus ønsker at give os. Det er jo målet for troen. Det er frelsen. Det er der, hvor Jesus kommer igen. Lad os tænke mere på det. Lad os tale mere om det.
Hvorfor taler jeg om det? Jo, fordi i dag der skal vi se på den afsluttende tekst i Åbenbaringens bog, kapitel 22, de allersidste vers. Og afslutningen af Åbenbaringens bog, i netop kapitel 22, det er jo afslutningen ikke kun på Åbenbaringens bog, men på hele Bibelen. Der er mange teologer og professorer, som argumenterer for, at lige så vel som de første kapitler af 1. Mosebog, ligesom ikke blot er en introduktion kun til 1. Mosebog, men faktisk grundlaget og introduktionen til hele den bibelske historie, hvor det er, at Gud skaber alt perfekt, og synden kommer ind i verden. Lige så vel mener mange, at Åbenbaringens bog, de sidste kapitler, er ligesom afslutningen på hele bibelske fortælling. Netop det, at synden bliver taget ud af verden, og Gud genskaber nyt igen. Så i det, at vi læser hele afslutningen på hele Bibelen, klimaks når vi for hele den bibelske historie, så er der et emne, som går igen og igen og igen i disse vers. Ja, du har gættet rigtigt. Det handler om Jesu genkomst. Men teksten giver os et særligt tryk. Det giver os et helt særligt fokus. Nemlig ikke blot, at Jesus kommer igen, men at han kommer snart. Lad os prøve at læse nogle vers fra teksten til i dag i Åbenbaringens bog kapitel 22. Og du kan læse hele teksten i sin sammenhæng fra vers 6 og frem derhjemme. Men jeg vil plukke nogle få steder her. Og prøv engang at se, hvilket indtryk sidder du tilbage med, når vi har set de her vers. Jeg starter i vers 6. Og englen sagde til mig, disse ord er troværdige og sande. Og Herren profeternes ånders Gud har sendt sin engel for at vise sine tjenere, hvad der snart skal ske. Ja, jeg kommer snart. Salig er den, der holder fast ved profetiens ord i denne bog. Vi går til vers 10. Og englen sagde til mig, forsegl ikke profetiens ord i denne bog, for tiden er nær. Vers 12. Ja, jeg kommer snart og med mig min løn, for at gengælde enhver, som hans gerning er. Vers 20. Han, der vidner om dette, siger, ja, jeg kommer snart. Amen. Kom, Herre Jesus. Hvilket indtryk sidder du tilbage med? Jo, man får ligesom følelsen af, at det er snart. Der bliver brugt udtryk som, at det er snart, og det er nær. Det er som om, at det er presserende. Det er som om, at det er relevant lige nu og her. Vi skal holde vores fokus på det. Det er som om, at det sidste indtryk, som Jesus ønsker at efterlade os med i hele Bibelen, som om at det stående ting, som Jesus ønsker at efterlade os med i det, vi afslutter Bibelens historie, det er, hold jeres fokus på, at jeg kommer snart. Hold fast i det håb om, at Jesus snart kommer og henter dig. At vi ikke er efterladt her på den her planet uden håb, men at Jesus snart vil komme igen. Det er som om, han siger, hold fokus på den fantastiske belønning. Hold ud lidt endnu. Jeg kan huske fra min barndom, der skulle vi på ferie hver sommer, og inden da, der havde vi ligesom et familieråd, hvor vi i familien skulle finde ud af sammen, hvor at årets sommerdestination var. Og jeg tror, mine forældre fra år til år håbede ligesom, at de kunne overbevise mig og min søster om at prøve nogle forskellige steder. Men hver eneste år, så stemte min søster og jeg for den samme sted ved Gardasøen i Italien. Og år efter år resulterede det jo så i, at vi kørte til Gardasøen i Italien. Men det indbefattede jo altså en lang køretur. Og enhver forælder, som har siddet med børn på bagsædet på en lang køretur, har hørt ordene. Er vi der ikke snart? Og mine forældre, de gjorde alt, hvad de kunne for ligesom at få os til at holde gejsten på, at vi snart var fremme, så vi ville holde ud lidt endnu. De sagde ting som for eksempel, vi skal kun stoppe ind og spise 2 gange mere, så er vi dernede. Og vi som børn, vi var begejstrede, for det var kun 2 gange mere, vi skulle stoppe ind. Så var vi jo fremme, selvom det betød 8 timers kørsel måske. Selve tiden var ganske irrelevant. Så længe vi levede i den nære forventning om, at det var snart, så holdt vi gejsten oppe. Vi var villige til at holde ud lidt endnu. Og det er som om, at sådan er det med os mennesker. Så længe at vi ser lys for enden af tunnelen, så er vi villige til at gå igennem nærmest hvad som helst og holde fast, holde håbet. Så længe vi ser, at der er håb, så fortsætter vi lidt endnu. Og det er som om Jesus han siger her, fortsæt med at leve i den nære forventning om, at jeg kommer snart. Tiden er nær. Ja, jeg kommer snart. Ja, jeg kommer snart. Ja, jeg kommer snart. Det fantastiske løfte skal opfyldes.
Jesus han ønsker også at gøre et nummer ud af, at det netop er et budskab, som han ønsker skal spredes til verden. Det fantastiske budskab om, at han kommer igen og hans frelse. Prøv at se ordene i vers 6, der står her. Englen sagde til mig, disse ord er troværdige og sande. Det er lidt som om, at englen har godt kunne forstå, at det her det virker næsten for godt til at være sand, så han bliver nødt til ligesom at udtrykke, de er altså sande, det vil gå i opfyldelse det her. Og Jesus siger til os i vers 7, ja, jeg kommer snart. Salig er den, der holder fast ved profetiens ord i denne bog. Hold fast ved budskabet, er opfordringen her. Vers 10. Forsegl ikke profetiens ord i denne bog, for tiden er nær. Med andre ord, budskabet skal ikke gemmes væk. Det skal lægges klart ud. Det skal ikke forsegles. Det skal gives. Budskabet skal være åben. Hold fast ved den her forventning. Lev i forventningen om, at Jesus kommer snart. Der er nogle mennesker, som synes, at åbenbaringens bog ikke er en bog, vi skal bruge tid på. Men både i det første kapitel, der læser vi, at der er en særlig velsignelse for dem, som læser og lytter til åbenbaringens ord, bog, eller ordene i åbenbaringens bog, og som holder fast ved det. Og her i vers 7, der ser vi også en særlig velsignelse af dem, som holder fast ved profetiens ord i denne bog. Opfordringen, helt i den afsluttende del af Bibelen, der er opfordringen til os, hold fast ved det håb, at Jesus kommer snart. At vi må dele det med andre, det leder os ind til vers nummer 17, som er det sidste, vi skal se på i dag. Vers nummer 17 siger, og ånden og bruden siger kom, og den der hører skal sige kom. Den der tørster skal komme, og den der vil skal få livets vand for intet. Vi kristne, vi ved jo godt, at ånden kalder og drager os på at komme tilbage til Gud. Men her der står der også i den her tekst, at der er en anden, der skal kalde mennesker til at komme til Gud. Og det er bruden. Hvem er bruden? Hvem er Kristi brud? Jo, det er dig og mig som kristne. Vi er Kristi brud. Og der står, at vi skal kalde dem, som tørster, og de skal komme og få livets vand for intet. Det er gratis tilbud, som vi skal komme med. Udtrykket omkring tørst, det beskriver ligesom, at vi har et behov, der skal opfyldes. Hvis vi tørster, så har vi en længsel efter væske på en eller anden måde. Hvis man tørster, så er der ikke noget bedre i verden, end at få væske. Jeg har været på mange vandreture med rygsækken på, og så ud i den fri natur i adskillige dage. Og hvis der er noget, man bare ikke vil løbe tør for på sådan en tur, så er det væske. Det kan godt være, at du har de bedste snacks og mad og proviant om i tasken, men hvis du ikke har nok væske med dig, så dur helten ikke. Det er som om, at man føler, at man slet ikke kan noget uden det her vand. Det er det, som giver dig liv. Og der er flere tekster i det gamle testamente, som beskriver Gud som kilden til det levende vand. Jeg kunne tænke mig at dele en enkelt tekst med dig her, fra Jeremias' bog kapitel 17 og vers 13. Herren er Israels håb. Enhver, der forlader dig, bliver til skamme. De, som fjerner sig fra dig, skrives i støvet, for de har forladt Herren, kilden til levende vand. Her der står der om, at det er Gud, som er kilden til levende vand. Det eneste sted, vi kan få slukket vores tørst, det er altså der, hvor vi får slukket den tørst og den længsel, som vi har. Og interessant nok, i det nye testamente, så husker du måske, at Jesus talte med kvinden ved brønden, hvor han også tilbød hende levende vand. Det, som kunne tilfredsstille hendes længsel. Det, som kunne slukke hendes sande tørst. Venner, jeg tror, der er mange mennesker, som tørster i åndelig forstand i dag. De har en tørst, en længsel efter noget. De ved måske ikke, at det er levende vand, at de mangler. Mange mennesker tørster efter noget mere, end hvad den her verden kan tilbyde. Det er en tørst, som man har. En længsel, som skal slukkes. De af jer, som har levet længere tid end jeg, ved udmærket godt, at penge i den her verden kan ikke tilfredsstille den tørst og længsel, som vi mennesker har. At berømmelse i denne verden ikke kan tilfredsstille vores tørst og længsel. At underholdning ikke kan tilfredsstille vores tørst og længsel. Nogle gange så prøver vi desperat at fylde os med alle mulige ting i den her verden for at tilfredsstille den længsel, der er inde i os. Efter levende vand, at få slukket tørsten. Men det her vers lover os, at Gud er kilden til levende vand.
at vi kan få slukket vores tørst for intet. Jeg har selv haft den erfaring i mit liv. Jeg tænkte, at hvis jeg skulle være en kristen, så ville jeg frarøve mig selv alt det sjove, alt det glædelige, alt det, som jeg gerne ville, alle de ambitioner, jeg havde i mit liv. Jeg skulle nok selv få tilfredsstille min egen længsel og min egen tørst. Men da jeg gav mit liv til Gud, jeg fandt ud af, at der var intet i den her verden, der rigtig kunne tilfredsstille mig. Før jeg gav mit liv til Gud, og jeg så, at han var kilden til levende vand. Den, der kunne slukke min virkelige tørst. Og det er jo derfor, at jeg i dag er begejstret for, at kan dele det her budskab. Ligesom der står i teksten, at bruden her også skal sige, kom. Vi skal være med til at kalde andre mennesker til at få slukket deres tørst hos Gud. Den eneste, som kan slukke den tørst, han er livets vand. Og han vil give det for intet. Lad os gå ud og dele det fantastiske budskab med mennesker. At vi kan få slukket vores tørst. Men vi må erfare selv i vores eget liv, at Gud har tilfredsstillet vores længsel. At han er den, som har slukket vores tørst. Noget af det, jeg elsker at gøre i min fritid, det er at tage ud og spise med min kone. Jeg elsker at tage ud og prøve ny og spændende mad, kombinationer af ting, jeg aldrig har prøvet før. Og nogle gange så sidder jeg der med min kone, og vi sidder over for hinanden på en restaurant, og jeg har lige taget den første skefuld af den her fantastisk nye dessert med noget, som jeg aldrig har prøvet før. Og jeg må bare udbryde, det smager fantastisk. Og hvad er det næste, jeg siger? Det er, at jeg rækker skeen over og siger, prøv lige at smage. Jeg har en længsel efter, at den fantastiske erfaring, jeg nu selv har prøvet, den ønsker jeg at dele med dem, jeg elsker og holder af. Det er den appel, som Bibelen kommer med. Helt som noget af de sidste vers i Åbenbaringens bog, der er der et kald til os her. Hold fast ved håbet om, at Jesus kommer snart. Lev i den nære forventning. Lad budskabet være åbent. Og kald andre mennesker til at komme og få slukket deres tørst. Den tørst, som kun kan slukkes af det levende vand. Jesus Kristus selv. Gud selv. Og der skal være liv. Gud kalder dig og mig i dag til en mission. I det, at vi holder fast ved profetiens ord. I det, vi holder fast ved det håb. Den her verden er fuld af kaos. Mennesker har brug for håb. De har brug for at få tilfredsstillet deres længsel. Gud er svaret. Jesus kommer snart igen, hvor vi får alt det opfyldt, som vi sådan længtes efter. En bedre verden end den, som vi ser omkring os. Jesus ønsker at tilfredsstille den længsel. Og du kan starte den vandring med ham i dag. Og det er min opfordring, at vi alle må gå ud og kalde andre til at smage på livets vand. Og jeg vil afslutte med de sidste vers i hele Bibelen for os, for de er så opmuntrende. Vers 20 og 21 i Åbenbaringens bog, kapitel 22. Han, der vidner om dette, siger, ja, jeg kommer snart. Amen, kom Herre Jesus. Herren Jesu nåde, vær med jer alle. Skal vi holde en bøn sammen. Kære almægtige far i himlen, tak fordi, at Jesus, da han tog til himlen, ikke blot har forladt os her, men at vi lever i håbet og den nære forventning om, at Jesus snart kommer igen. At den her verden med dens kaos ikke skal forblive for evigt, men at Jesus kommer og vil give os alt, hvad vi længtes sådan efter. Kære far, tak fordi du selv nu vil slukke vores hjertes længsel, slukke vores tørst, fordi at du er kilden til livets vand. Jeg beder om, at vi må få den erfaring, og at vi må få den begejstring at have lyst til at dele med andre det, som du har gjort for os. Tak for din nåde og frelse, og for det håb, vi har om den evighed sammen med dig. Vi takker dig i Jesu navn. Amen. Tak for dine ord til os i dag, Lasse. Vi kan synge sammen ved dit kors. Sådan at synsrettet ud. Dette skal stille sig.
kræfter som sind. Herlige forret, lov Herrens navn, fuldkommen hvile i Frelserens favn. Ventende ser jeg hen til Guds søn, snart han mig skænker saliges løn. Dette skal stedse være min sang, som så runder vi gudstjenesten af for nu, men bliv endelig hængende til den efterfølgende samtale, hvor dagens emne vil blive drøftet. Og vi vil gerne bede for dig og det, du måtte have på hjertet. Så føl dig endelig fri til at skrive til os på kontakt@webkirke.dk. Så vil jeg minde om, at der er gudstjeneste igen næste lørdag kl. 11. Hvor Jan Gunnar Vold vil tale over emnet Behovet for en Gud. Dagens bibelord og tidligere udsendelser, det kan du finde inde på vores hjemmeside, som er webkirke.dk. På fredag så er der aftenkirke kl. 20, og efter en kort pause, ja, så stiller vi om til dagens kirkekaffe. På gensyn. Velkommen tilbage til en omgang kirkekaffe sammen med Jens Christian her og mig, Jan Gunnar. Så har vi et kvarters tid sammen med dig bag ved din skærm. Og vi befinder os jo i åbenbaringsbog. Den bog, som er mærkelig og så god.
En bog, som man kan frygte, en bog, som man kan glæde sig over, en bog, som man kan også tage alvorligt, når man læser. Og det er jo det, vi gør her nu i dette kvarter. Vi tager det meget alvorligt. Det gør vi. Men jeg synes jo, at mange af disse alvorlige ting, som man læser om her, det er jo ting, som er, hvad skal man sige, noget, som foregår på sådan en scene. Det er ikke noget, som har betydning for mig i mit liv. Det er ikke noget, som vedrører mig. Det er bare noget, som lige en skuespil. Det kan man måske godt tænke, og det er et stykke ude i fremtiden. Men man kan jo lynhurtigt. I fremtiden, der kan det blive meget relevant. Ja, der var jo ingen, som troede, at Rusland skulle gå ind i Ukraine. Nej, for eksempel. Altså, jeg kan godt huske, for et år siden, man sad der og sagde, nej, det kommer ikke til at ske. Nej, og så skete det alligevel. Ja. Så på den måde, så kan man godt sige, at altså mange mennesker i dag vil sige, at det der med Bibelen, det der med det åbenbaringsbog, alt det der, det er jo noget, man ligesom bare taler om på folkemunde, men det... Og sådan en lidt mere glædelig begivenhed, der skal vi tilbage i tiden 1989. Jeg var ikke gammel, nok til, at jeg kan huske, men der Berlinmuren, der faldt, der havde man også i tiden op til, har jeg ladet mig fortælle, at dem, der kan huske det fra dengang, at den kommer ikke til at falde forløbet. Nej, den man kommer, kan ikke tro det. Den kommer nok til at stå i 20-30 år endnu, mindst. Så det vil sige, at det, som er utænkeligt, det kan ske. Det kan sagtens ske. Godt. Så har vi fået slå det fast. Og nu er vi så helt på faldrevet af åbenbaringsbogen, kapitel 22. Kapitel 22, og jeg ved ikke, om det er for langt at læse de her ting her, kan du ikke lige læse, fordi det kan godt være, at ikke vi helt er med på, hvad der står her, så jeg læser det. Lige. Vers 6, og englen sagde til mig, disse ord er troværdige og sande, og Herren, profeternes ånders Gud, har sendt sin engel for at vise sine tjenere, hvad der snart skal ske. Ja, jeg kommer snart. Salig er den, der holder fast ved profetiens ord i denne bog. Ja, godt. Vi tager lige det afsnit, så ikke vi får en alt for lang passage her. Ja. Der er en engel, som siger et eller andet. Og det må være den engel, som har fortalt Johannes det hele her. Ja. Og der står, at han skal vise sine tjener, det vil sige mennesker, hvad der snart skal ske. Ja. Så der er ligesom det er nu, det kommer snart. Ja. Men det her var jo ikke skrevet i går. Altså, så hvornår er snart? Altså, det var jo skrevet, altså Johannes åbenbaringens bog, det var jo way back. Ja, det er jo skrevet for snart 2000 år siden det her. Så men den der snart, den har der været mange ære i. Det har der, men jeg synes også, det er som om, når man kigger i Johannes åbenbaring, der er nogle ting, hvor man godt kan sige, det ser ud som om, det er den tidsperiode, det er den tidsperiode, okay. Det er den tidsperiode. Okay. Det kan man tage i et andet studie. Ja. Men det her med Kristi genkomst, det har vi endnu til gode endnu. Men Kristi genkomst, hvor finder du det her? Jamen, det er jo nogle af de her kapitler forud. Nå, okay. Nu er vi overstået med sønden, der ikke er mere, og... Ja, okay. Det er sådan en genoprettelse af, hvordan Gud havde skabt verden. Så det her, det er ligesom det sidste kapitel i filmen? Ja, det kan du godt sige. Som viser, hvordan det hele er. Er det happy ending så? Ja, det er faktisk en happy ending. Det ender godt. Okay. Ja. Ja. I modsætning til så meget andet. Ja, det ender godt. Fuldstændig godt. Jamen, jeg synes, at vi har læst meget om tidligere, har vi set her og snakket om ildsø og djævel og alt muligt. Men det er slut nu. Okay, det er slut nu. Okay. Ja. Okay. Og så står der videre her i vers 8. Læs lige lidt videre. Det er mig, Johannes, der har hørt og set dette. Og da jeg havde hørt og set det, faldt jeg ned for fødderne af den engel, som havde vist mig dette for at tilbede den. Men englen sagde til mig, nej, jeg er kun tjener som du og dine brødre, profeterne, og som de,
der holder fast ved ordene i denne bog, Gud skal du tilbede. Og englen sagde til mig, forsegl ikke profetiens ord i denne bog, for tiden er nær. Okay, godt. Ah, det er jo da interessant, altså, fordi ja. Han ser pludselig en engel. Altså, jeg er da sikker på, at hvis jeg så en sådan lysende engel, ja. Og så videre, så ville jeg jo falde ned, måske ikke for at tilbede, men altså, du er et slags... Man får ærefrygt på en særlig måde. Ja, altså, i den tiden, så var det jo, de tilbad jo de højere magter, og de, som var større end dem selv. Altså, det var jo både kejseren og alt muligt, ja, de var vant til det. Ja. Men så er det, at England siger, hvad er med det? Jeg er kun tjener, som du er. Så vil jeg sige, at det... Og selvom, altså sådan som man, når man læser om englene, de er sikkert, de er stærkere end vi er. Ja. Større og stærkere. Vi kan ikke se dem med vores blotte øje. Men i forhold til Gud, der er vi ligestillet på en eller anden måde, virker det til. Nå, okay. Så du er faktisk ligestillet med en engel? Altså, i status. Ja, okay. I status. Ja. Det er alligevel ret interessant, og nu er englene får den her, bliver betroet alle de her ting, og er Guds sendebud til os, at de er ikke over os. Ja. Altså, fordi vi er lige over for Gud. Ej, hvad så om Johannes i det øjeblik? Hvad tror du, Johannes følte i det øjeblik? Han ville falde ned og tilbede, fordi her er det noget, som er bare sådan uden for alt forstand. og så siger englen, ej, rolig, Johannes. Vi er på det samme, altså... På den samme hold, altså. Ja, ja, ja. Gud skal du tilbede. Så englen tilbeder også Gud. Ja, ja. Ah, ja. Okay. Ja. Det er da interessant. Det er meget interessant, ja. Egentlig. Og så står der, at du skal ikke forsegle profetiens ord i denne bog, for tiden er. Der har du det igen. Det er tæt på. Det sker nu. Ja. Der er altså, og vi ved jo, at altså, en dag... 100 år, 1000 år, altså, det er jo ikke nær, måske i mit liv, men det kan jo også være. Men set sådan i den store historie, fra da Gud skabte verden, og så til han kommer, der er vi jo i slutningen. Ja. Men man kan måske tænke, vi vil gerne have det nu, ikke? Ja. Men når du så forsegler ikke profetiens ord i denne bog, altså, hvad havde Johannes idé om, at det skulle gemmes væk, måske? Eller? Det ved man ikke. I hvert fald så bliver det jo nævnt, at det ikke skal gemmes væk. At det kan skal... det betyde så, at vi skal forstå det? Ja, vi skal i hvert fald tage det alvorligt, ikke? Ja. Vi skal i hvert fald tage det alvorligt. Ja. Men det er ikke sikkert, at man nødvendigvis skal forstå alting. Nej, Det kan også være, at der er nogle ting, man læser, som man ikke forstår nu. Jo, men hvis du har en kuvert, som ikke er forseglet, altså i gammeldags, jeg fandt jo i min bedstefars kælder sådan et rødt stempel på en sådan kuvert, sådan, det var sådan en segl. De, som er nogle år gamle, de husker, at det har været på den måde. Altså, du skal ikke forsegle, du skal ikke lade kuverten blive lukket. Du skal lade kuverten blive åben, så du kan læse og forstå det, der står. Så det betyder måske, at jeg skal læse åbenbaringsbog, og jeg skal forstå, altså om ikke alt, ligesom detaljer og alt muligt, så skal jeg i hvert fald forstå hovedtingene i det. Det er i hvert fald en god idé. Ja. Og hvis nu man tænker, hvor er det vanskeligt og besværligt, man kan i hvert fald tage de sidste kapitler her, hvor der står om det evige liv. Ja. Det er i hvert fald det, man kan se frem til. Det viser jo, det ender godt, det her, ikke? Ja, for der står jo i det du læste foregående her, så står der, salig er den, som holder fast ved profetiens ord i denne bog. Altså, det vil sige, det vil påvirke dit humør. Det vil det, helt sikkert. Du bliver salig. Ja, altså. Altså, nu er det et meget gammelt udtryk, men du bliver glad og lykkelig, og det giver inspiration. Ja. Det er altså, opløftende. Det er rigtig, rigtig... Det der med, om man kan forstå alting. Lad os bare tage sådan en bog som Esajas bog, når nu vi kan se, der bliver talt om Kristus, der skulle komme til jorden. Men da Kristus så kom, der var der altså de fleste forstod ikke, hvad det var. Kristus, han skulle ikke engang, hans egen disciple forstod helt, hvad det var. Men var det vigtigt for dem at læse Esajas bog? Ja, det har det været. Den blev læst op i synagogen. Sikkert også i hjemmene, hvis man havde afskrifter af det. Selvom man ikke nødvendigvis forstår det hele, så er det vigtigt, at man læser det og beder Gud om hjælp til at må forstå det. Fordi når tingene så sker, så tror jeg, at Helligånden vil hjælpe os til at forstå. Nå ja, det er det, jeg har læst. Det er det, man ser sker lige her. Ja, det er nemlig rigtigt.
Det lyder meget interessant, men jeg kunne godt tænke mig, at vi lige får et par minutter til at se på det helt sidste. Fordi det er ligesom the closing chapter, det helt sidste her, hvor i vers 12, hvor der står, se, jeg kommer snart, og med mig min løn. For at gengælde enhver som hans gerninger. Der er jo igen det med gerninger, altså den bogen, som det åbnet og så videre. Og så står der, jeg er alfa og omega. Ja. Den første og den sidste. Ja. Hvem er det? Det er Jesus. Det var Jesus, ja. Begyndelsen og enden. Ja. Ja. Og det kan vi ikke rigtig gå igennem her nu på to minutter, men hvis du læser resten af Bibelen, og læser, så går det igen, at det må være Jesus. Og så står der, i vers 14 der, salige, og der har vi det igen, du bliver lykkelig og glad, det er fantastisk. Ja. Hvis du har vasket, altså de som har vasket deres klæder, så de får ret til livets træ, og går igennem portene ind i byen. Ja. Altså jeg forestiller mig, at jeg vil være mere lykkelig, hvis du går ud af byen. Nå, ud af byen, ja. Altså det der at gå ind i porten og så ind i byen. Altså. Men det der nok er symbol på her, det er, at det er herinde måske, at Gud holder til. Ikke? Et andet sted i Johannes åbenbaring står der, at Gud skal bo her. Altså det vil sige, tænk sig at Gud, så flytter han ned til os. Ja. Han er sikkert også nærværende andre steder. Men man sige, hvor er hans hjem? Det vil så være det nye Jerusalem. Ja. Ja, eller det nye København. Ja. Eller hvad? Altså, selvom man godt kan lide København, der er jo noget særligt over Jerusalem, ikke? Okay. Men altså, særligt de, som har vasket deres klæder, så du får retten til livets træ. Altså, livets træ, det kommer jo fra way back, Edens have, helt i starten af Bibelen. Mm. Og det var det træ, de ikke måtte spise. Ja, ikke måtte, ja. Ja. Og så får de retten til livets træ. Altså, du får en rettighed tilbage, som mennesket tabte. Det er jo fantastisk, synes jeg. Det er det. Altså, vi mennesker skal få den retten tilbage. Mm. Og det gør vi, når vi vasker vores tøj. Det er da mærkeligt. Vasker deres klæder. Ja, det er også igen, det er også igen symbol, ikke? Ja, hvad vil det sige? Altså, de som vasker deres klæder. Altså, det vil sige, hvis du vasker dit tøj, så får du ret til livets træ. Ja, jeg tror igen, at det nok er, at man skal, man vil høre Kristus til. Okay. Så et billede på, at jeg i troen tager imod Kristus. Er det sådan, man vasker, jeg vasker mit tøj? Det er i hvert fald sådan, jeg forstår det. Ja. Ja, det er ikke sådan, at man kommer ind i en vaskemaskine, og så tænker, er det rent nok? Nej. Og det kan heller ikke være, at man hænger vasketøjet tørt. Nej. men altså, det vil sige, altså, hvis du gør dette, hvis du vasker dit tøj, uanset hvad, altså, det er noe du gør, som blir rent med ditt liv. Ja. Og vi vet jo, at evangeliet, det renser, det gør oss rene. Ja. På grund af Kristus. Altså, det ved vi jo på grund af andre ting. Så du kan ikke bare læse dette, og så ikke du læse meget andet. Nej. Det må hænge sammen med de andre billeder i Bibelen. Ja. Derfor er det jo interessant at læse alle mulige andre ting i Bibelen. Ja. Ja. Og så får vi retten til livets ret. Det vil sige, den ret, som mennesket tabte en gang. Den får vi tilbage, simpelthen. Ja. Og så er hele livscyklusen til vejs ende. Ja. Og så er det bare alt godt igen. Altså, det er happy ending, det hele. Ja. Det er da fantastisk. Og man tænker, hold da op, tænk sig, at det kan lade sig gøre. Ja. Det er måske for godt til at være sandt, men det er det, der er Guds løfte til os. Det er da et godt evangelium at gå ud. Det må man sige. Det må man sige. Men det lyder jo lidt fantastisk, og lidt for fantastisk i mange menneskers ører. Ja. Så det er jo lidt svært. Jeg kan godt forstå, at hele billedet her er meget svært, for det bygger jo, der er mange legoklodser. Det er der. Men netop det, altså, mennesker kan have forskellige syn på, der er for nogen, der tænker, at det er for godt til at være sandt. Ja. Det kan også være, at der er nogen, der tænker, at vi lige nu, at tingene bliver bedre og bedre. Man kan se ved den her ting, de her teknologiske fremskridt, det må være et billede på, at ting bliver bedre og bedre. Ja. Men når man så læser de foregående kapitler op til, altså inden Kristus skal komme, at der er det som om, der skal tingene blive værre og værre og værre. Det er først, når Kristus kommer,
ja. Så bliver tingene gode. Først okay. Der. Jamen, så, altså, så giver det dig ikke at sortere mit affald. Så går det bare her, det i, altså, der er der lige meget. Altså. Ja, men det er en anden debat. Ja, det er en helt anden diskussion. Der var vi... Ja, ja. Det er ikke godt. Ja, fint, men ja. Tak fordi du var med. Vi er jo tilbage selvfølgelig næste fredag til en omgang aftenkirke. Det er klokken 20, og så er det lørdag til gudstjeneste klokken 11, og bagefter en omgang kirkekaffe. Og jeg håber virkelig, at du anbefaler nogle af dine venner at kigge med på Webkirke. Og så er det selvfølgelig dejligt, at du gør det. Og skriv til os endelig, hvis du har ris og ros og nogle synspunkter eller et eller andet, eller du bare har brug for nogen til at bede for dig, eller for at tale med dig, så skriv til os på kontakt@webkirke.dk. Kan du have det godt, så længe. Thank you.